Hej, det vil jeg videoanmeldelse om min bror. Stop. Jeg har ikke nogensinde gjort dig, broder. Svans. Hvad? Følg jeg efter ham. To sekunder, mor. Jeg er lige i gang med en videoanmeldelse. Så Simon, hvad laver du til dagligdag? Simon, stop. Det gør støvsuger du meget. Hvad? Støvsuger du meget. Okay. Det er lige hvad en dame vil have. Det er det. Du vil da køre tur med dit husdyr. Eller din bedste ven. Lige i gang med det. Hej Simba. Ja. Hvordan går det? Så du skal svare på et spørgsmål. Simba, det er et interview. Okay. Hvordan går det? Det går godt. Jeg har lige fået søm. Okay. Hvordan har du det så i dag? Jeg har det også godt i dag. Okay. Simon, hvorfor slår du mig? Jeg er nødt til at stoppe den her anmeldelse. Jeg slutter af på Simbas ryg. Simba, kan du ikke lige så stille? Sådan. Vi slutter af på Simbas ryg. Goddag. Godt, Simba, godt. Nu bliver den bare der. Du må ikke rejse dig op. Jeg skal lige ud og have noget at spise. Tag den væk. Det er synd. Hvorfor? Det er en pande på dig, men så helt fedt. Se, men det skal da iskoldt. Sebastian, jeg tager lige den her, ikke? Tak. Nej, det må han sige, okay. Stop nu, hvad gør dig? Lidt en dramatic effekt.